Nakkevajo kommer rigtig godt fra start. Nu ligger de helt lige alle sammen. Det er Nakkevajo, Flip Fleezer lige efter i den røde. Men det er altså Cavallo først, og så Davy Barr fra Canada på andenpladsen. Ja, det er Frankrig på førstepladsen, Canada på anden. Og så er det altså Philip Fleezer fra Slovenien, der ligger nummer 3. Og det er Scott Miller, der lukker ledet. Men de ligger stadigvæk til, alt kan ske i den her lille finale. Der kommer Scott Miller lidt tættere på her. Men Nakkevajo har en komfortabel føring. Og det er Scott Miller, der går op og klemmer sig ind på andenpladsen. Men her falder han. Der ryger Nakkevajo ned. Nej, det er ikke Miller, det er Scott Miller, der ryger. Og hvem ryger der? Det gør Philip Fleezer. Og så er der altså kun 2 mand tilbage. Og det er Cavallo, som fører komfortabelt foran Davy Barr. Og kæmpe stor her på anden corner. Så kan han bare løbe sikkert hjem. Sikrer sig en 5. plads ved OL i Vancouver, mens Davy Barr fra nu af kan fortælle venner og familie, at han blev nummer 6 ved de olympiske lege på hjemmebane. Ja, og yderst overraskende, at Flip Fleezer, som var favorit, han